Der er faktisk naturen på recept. På recept? Ja. Altså mod stress. Nå, det vidste jeg ikke, man kunne. Den lærer frem i skolen. Okay. Det er da rimelig lækkert. Kan du lide det? Mm. Hvad er det her egentlig? Det er et instrument. Altså et instrument, der opfanger de elektromagnetiske variationer på overfladen af plantebladet og ned til rodsystemet, og så oversætter det til musik. Så det er planten, der spiller? Ja. Det er planten, der spiller. Sejt. Tror du, at planter har en seksuel orientering? Jeg tror ikke, at naturen har det samme forhold til køn. Ej, nej, men planter er vel også sex, tror du ikke det? Ja. Ja. Det er nok bare mere konstant. Hvordan? Jamen, det er bien, der kitter blomsten, eller vinden, der støder til træet. Jeg har lyst til at fotografere dig. Til hvad? Til noget kunst. Er du kunstner? Ej, så eksotisk er jeg desværre ikke. Okay. Okay? Okay. Okay. Bliv der. Okay. Ikke gå. Nej.